Vi bliver nødt til at slukke for respiratoren. Vi har nemlig ikke brug for den. Hvor slemt er det? Ingen dansebar i 9 uger. Fuck. For 2 uger siden, der brækkede jeg min ankel. Og det var så her, det nye liv startede. Det hårde liv. Nogle gange så glemmer man at sætte pris på de små ting i livet, så som at gå. Alting er svært, så som at gå ned ad trapper og tage tøj på, eller bare få sin kop kaffe. Og selvfølgelig så skete det også lige, inden vi skulle på studietur til London også. Og så kunne jeg ikke tage med, fordi lægen sagde, at jeg ville få en værre skade af det. Og jeg havde så intet at lave jo. Jeg skulle hele tiden have mit ben op, så hævelsen den ville fortage sig. Og så havde jeg rigtig noget at lave, og så spillede jeg FIFA, og det gjorde jeg så hele dagen i en hel uge. Og det gjorde jeg så dag ud og nat ind. Men jeg blev ret god til FIFA. Men det har ikke forbedret mit liv. Det har bare ændret det. Men det sværeste ved det her, det er nok at få sin kaffe heroppe på min værelse. En dag der var jeg lige kommet op ad trappen, og så tabte jeg koppen. Og jeg var så frustreret over hændelsen, at jeg blev sgu nødt til det. Jeg er ikke stolt. Men hvordan skete skaden egentlig? Det var til fodbold. Jeg husker, som var det for 2 uger siden. Og der spillede mod Ishøj, og jeg scorede et mål. Jeg scorede til 1-0. Og så kom jeg, og så lidt senere i kampen, så kom jeg forbi 1, 2, 3 mand. Men ved den tredje mand der, han kom så med en eftertackling. Jeg vil lige komme forbi ham, og så sparker han mig, og så hører man bare knækket, ikke? Jeg ringede til skadestuen, og de spurgte så, hvad der var sket, og sådan. Og jeg sagde jo så, at jeg ved ikke, det går rigtig nas, og jeg brækker om på min ankel, og de sådan, jamen, kan du gå på den? Nej, den er jo hævet, og det går ondt. Nå, vil du have en tid kl. 13? Og på det tidspunkt, der var kl. 11. Så jeg tænkte sådan, kan I ikke bare komme nu og sådan noget? Nej, vi er nødt til at holde over alle de her tider. Og så tænkte jeg, nå, okay, så må jeg så komme kl. 13. Da jeg så ankom til skadestuen, så sagde jeg sådan, jeg har den her tid her, kl. 13 her, og så kigger de på deres skærm og siger, nej, der er ikke nogen tid her. Er du sikker på, at du har ringet? Og så, ja, jeg har ringet. Og så kom der en anden, det kan være, at du bliver sendt over til vagtlægen og sådan ting. Jeg tænker sådan, okay, men kan jeg komme ind nu, eller sådan? Og så, nej, du skal lige gå ud og ringe og få bestille en tid. Så jeg måtte gå udenfor for at ringe ind og bestille en tid, og så gå ind igen. Jeg behøvede ikke engang sige noget, jeg kunne bare vinke og sige, hey. Og da jeg så kom ind, så kunne jeg konstatere, at den så var brækket, den der ankel. Og så skulle jeg have min bandage walker, som det hedder. Jeg kalder den for Skywalker. Ja, de sagde, at det ville blive 6 uger. Og jeg tænkte sådan, 6 uger, det går vel sådan her hurtigt, og men det er sgu svært. Det er en helt ny dagligdag, end hvad det plejer at være. Ingen dansebar.